Har du godt? Tømme med stjernen. Der er nogen, der har indtalt. Jamen, vi tager ikke liste på dig. Jamen, din computer ligger der, min computer ligger der. Undtagen din fucking PlayStation. Ja, har du taget den? Vi skal spille FIFA for helvede. Mini. Jamen, så svar mig da. Hvad så? Din PlayStation er væk. Ja, okay. Er den stjålet? Nej. Hvor er den henne? Det ved jeg ikke. Så er den stjålet. Okay. Det er sgu da ikke ligegyldigt. Der er med nogen herinde! Hvad er det tøj, mand? Mini! Det er lidt lort. Jeg har det på